I dag skal vi deltage i en dødbringende konkurrence. Velkommen til Deadly Decisions i Roblox, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min og for min. Den er rigtig god. Jeg siger Star Wars. Helt klart Star Wars. Det her er et spil, jeg spiller med mine venner. Vi skal svare rigtigt på 8 spørgsmål. Hvis vi svarer forkert på et af dem, så dør vi. Så ja, vi skal svare rigtigt på 8 spørgsmål. Og det gælder om at vælge en side. Hvor mange knogler er der i en haj? 200 eller 0? Der er 200. Hvis ikke vi står herovre, når timeren er talt ned. Hvad for en timer, siger du så nok? Ja, det er et godt spørgsmål. Hvis ikke vi står herovre, så alle dem der, de er på spanden. Alle dem derinde, medmindre der ikke er nogen knogler i en haj overhovedet. What? Hvad for noget? How many bones do sharks have? Der stod sgu da 0. Har hajer 0 knogler? Skal jeg eddermame google? Bones in a shark. Sharks do not have bones. What the crap? Okay, kategorien er formentlig Roblox. Kategorien er Roblox. Det burde jeg kunne klare, hva? Hvad er det for et badge? Det er et veteran badge. Jeg har ingen idé. Jeg gætter bare. Der står 2 år plus veteran badge. Let's go. Du må ikke sige, hvad svaret er, mand. Hvad sker der? Okay, der er slet ikke nogen, der svarer forkert på den her. Ellers så svarer vi alle sammen forkert. Correct! Nice! Så åbner døren, og de overlevende kan gå videre til næste spørgsmål. Hvad er maks antal venner, man kan have i Roblox? Det er 200. Der er rigtig mange, der spørger mig, King, kan vi blive venner i Roblox? Jeg har 40.000 anmodninger, og der er kun 200 pladser, så det kan vi desværre ikke. Alle dem, der siger 100, they are wrong, man. They are wrong! Det var så 0, der sagde det. Mr. Skill siger bare, hvad svarene er. Han har misforstået spillet. Ellers så har han forstået det. Hvad var det første spil på Roblox? Steep Steps eller Rocket Arena? Det ved jeg ikke! Hvad er Steep Steps? Hvad siger du, Mr. Skills? Hvad er det rigtigt her? Okay, alle siger Rocket Arena. Alright, så er det nok Rocket Arena. Ellers så dør vi alle sammen nu. Vidste du godt det? Yes! Man kan også bare sige, strategien er, at vi bare altid tager det svar til højre. Ikke også? Wow! Hed Roblox Dynablox før i tiden? Ej, det gør det ikke, vel? Åh, Mr. Skills siger... Nej! Mr. Skills, du gjorde det bare ikke. Dammit! Det hedder Dynablox! Det er derfor, du ikke skal stole på en, der fortæller dig, hvad svaren er. Han snyder dig, ikke også? Så du, hvordan han snyder os? Og så hoppede han lige over på den anden i sidste sekund. Aldrig stole på en, der slader, som om man prøver at hjælpe dig. Det gælder også i virkeligheden. Hvis du prøver at hjælpe dig, så siger nej, tror ikke på det. Star Wars. Star Wars. Please, Star Wars. Ikke Brookhaven. Jeg fatter minus af Brook... Kom nu, Star Wars. Eller historie. Eller... Historie. Vi kan tage historie. Okay, vi tager historie. Hvor mange pyramider findes der i Egypten? 118. Der er vel mange. Der er vel tonsvis af pyramider, er der ikke? Jeg tror, der er mega mange pyramider. Så er der nogle store nogen, som alle kender, bevares. Og så er der 118 små, ikke også? Der er masser af pyramider i Egypten. Yes! Så bliver de sikkert levende som Paella. Så er der kun også 3 tilbage. Også historiebuffs her, som ved alt muligt om historie. Vi kommer til at svare rigtigt i alt. Hvad hedder den mest kendte pyramide? Pyramiden af Giza. Giza. Den store Keops Giza-pyramide. Jeg ved det ikke. Jeg tror, det er den her. Hvor skal den? Bliv nu bare her. Kom nu herover til os. Der er smuk her herovre. Sådan der. Nice. Godt. Sådan. 2 rigtige. 6 to go. Hvem var den første, der nogensinde klatrede op ad Mount Everest? Sir Edmund Hillary eller Conrad Anker? Jeg har ingen idé. Men han hedder noget med Sir, og han har sikkert fået at vide, at da han besteg Mount Everest, så blev han til en Sir. Hvor skal han? Det er herinde. Det er ikke den derovre. Hvis det er den derovre, så går han fuldstændig i banjo. Ja, så kunne du lære det. Okay, lidt tavlig. Hun bare bliver... hun blev et af Doors Monster. Ej, vi burde spille med Doors, burde vi ikke? Den side, der har flest i live, vinder. Okay, så hvis vi lige begge to er enige om, bliv her. Ikke gå derover, vel? Bliv her. Du skal... Det gør du bare ikke. Vi bliver her, så vinder vi ikke også. Hvis en af os hopper derovre, så dør vi sikkert bare begge to. Yeah! High five til Bobby. High five til Bobby fucking King Gaming. Så du nåede så langt, hva'? Det er tid til noget sjov, sagde han og trykker på en af knap. What the crap? Hot potato, don't hold a bomb. Jeg kan da sagtens ikke holde nu. Han har bomben! Hold op! Hvordan giver den? Du ved ikke, hvordan, Bobby! Nej. Hvordan?
Okay, vi skal lige et sekund stillhed, fordi vi sprang ham der i luften, ikke også? Det, man skal ikke glæde sig over, at man springer andre folk i luften. Men det var godt. Okay, hvad drak aztekerne for at give dem deres visdom? De drak sikkert chokolade. Kommer chokolade ikke dernede fra? Vi har kun to spørgsmål tilbage. Den længste flod i Afrika, det er Nilen! Correct answer. Et spørgsmål tilbage. Hvad for en konge en pil? En pil? Det kan da ikke være Gandhi! Det kan da kun være Harald den anden. Har I gjort det? Sådan! Nice! Kapkin official, kapkin. Får man så en kongekrone og sådan noget? E-dance! Dammit, det kunne man ikke! Nice! Nu tager vi internettet. Hvis der er noget sygt, så er det internet. Jeg ved ting om internettet, ikke også? Hvis du gør der internettet, det er meget gammelt, hva'? Ja, sådan. Facebook blev founded hvornår? Åh, sikkert i 04 eller sådan noget. Gjorde det ikke? Jeg tror 04. 08, der kom jeg på, og jeg kan ikke have været en af de første. Alle siger bare 08. What the crap? Fordi 08, der startede jeg på politiskolen. Og der var vi på Facebook. Så er det selvfølgelig ikke 08. Jeg er ikke en af de første til noget som helst. Hvad betyder GTG? Det betyder got to go. Got to go. Jeg ved ting om internet. Jeg troede, vi skulle snakke om IP og HTTPS-kryptering og alt muligt, mand. Det skulle vi ikke. Giv mig flere forkortelser. Flere forkortelser. Jeg kan nogle af dem nemlig. Næste spørgsmål. Hvornår blev Subway Surfers udgivet? Åh, jeg har lyst til at sige 2009. Det er gammelt, er det ikke? Åh, det er godt for 2012. Åh, man. Det er herovre. Jeg aner det ikke. Jeg har ingen idé. Jeg ved bare, at Subway Surfers er dansk. Og hvis der er noget, dansk er gode til, så er det at udgive ting i 2012. Se nu der, hvorfor stoler I på mig? Gå nu væk herfra, det hele springer eller flimmer. Jeg gemmer mig herovre. Skal vi have flag eller special rounds? I like nice special. What the crap? Jeg er den eneste, der vil have special rounds. Special rounds skulle lyde sgu da fedt. Vi skal da ikke have flag. Jeg kan da ikke flag. Hvad er det der for et flag? Det er Sydafrika. Okay, jeg kan have nogen flag. Men jeg vil ikke kunne tegne det der flag, hvis nogen bad mig om det, mand. Det er sindssygt. Okay, han er meget, meget glad for, at det var hans flag, der var det ene af dem. Okay, så bliver de stegt på stegepanden. Det er derfor, når man træffer en forkert beslutning i et spil, der hedder dødelige beslutninger, så dør man. Dead. Hvad for et flag er det her? Det er Japan! Eller Korea? Det er Japan! Ja, Korea ser anderledes ud. Der er nogle streger på os. Nice. USA! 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 Der er ikke noget svar forkert her. Ja? Kom nu, er det. Rolig. Der var lige ved at gå galt. Correct answer. Ja, der ville I nok ønske, at I havde været med her. Det er nemt med flag, åbenbart alligevel. Det er New Zealand. Det der er England. Hvis du smider nogle stjerner på, så bliver det til New Zealand, ikke også? Vi kommer alle sammen til at klare den her, jo. Hvem kunne have vidst, at flag var så nemt? Hov. Så er du nået så langt, hva'? Nu er det tid til noget sjov. Er den med bomben igen? Den side med færre spillere vinder. Crap. I did wrong. Nej! Men hvis jeg var hoppet over, så havde vi bare været flest derover. Uanset hvad jeg havde gjort, så havde vi tabt. Det kan ikke være rigtigt. Det er der snyd. Who is the best YouTuber? Komkin eller Værsinger? Der er kun et rigtigt svar der. Det er altså den her over. Hvorfor er der så mange, der vælger Værsinger? Stop jer selv! Jeg hedder Literary Komkin! Det er selvfølgelig Komkin, mand. Jeg får det om. Hvem lever i en skraldespand på Sesame Street? Det ved jeg da ikke. Kan jeg lave custom question mere? Okay, jeg er så den eneste, der er tilbage. Ah, okay, ham der er også tilbage. Men alle de derovre dør nu, ikke også? Hallo? Du har alle de derovre dør nu. Okay, næste spørgsmål. Hvorfor er de ikke døde? Okay, de er så ikke døde, de er bare fanget der. Siden med flest spillere lever. Nej, hvad sker der? Det er mig, der er alene igen. Please. Okay, i det mindste så er det den side med flest spillere, der vinder. Og så er det mig, ikke også? Hvis der havde været færre spillere, så ville vi være på spanden, ikke også? Rigtig meget på spanden. Okay, næste spørgsmål lyder. Hvad for et slags dyr er Baloo i Junglebogen? Han er en bjørn! Ind i junglen, den dybe jungle, sover Baloo så trygt. Baloo er en hund, ikke også? Det er Jasmin og Mikas hund. Ja, det var ikke en valgmulighed her, vel? Hvis det er den med bomben, og du giver mig en bombe, og jeg ikke har nogen at give den til, ikke også?
så springer jeg banjo. Den side med færre spillere vinder. Just great. Dammit. Hvorfor kom mit spørgsmål heller ikke? Jeg havde betalt 15 Robux for et spørgsmål, som ikke kom. What the crap? Næste spørgsmål er YouTuber. YouTuber, helt klart. Hashtag Charlie eller Dennis. Der skal stå, hvad hedder Kong Keen Official i virkeligheden? Det er bare et stort hashtag. Charlie. Det er ikke Dennis. I skal skrive, det er Charlie, der er der rigtigt, ikke også? Okay, så umiddelbart, så er det kun det første spørgsmål, man kan betale for, tror jeg. Jeg ved det ikke. Fedt, det er bare et stort hashtag. De havde ikke en chance. Ej, og sådan dræbte jeg alle børnene i Roblox. Tak skal I have alle sammen. Tak skal I have. Hot potato, don't hold the bomb. Crap. Ham der har bomben. Det gælder om at give den til folk. Du skal ikke give den til mig, jeg flipper fuldstændig skråt. Godt, drop det der. Nej! Hvordan? Du skal ikke give den til mig, jeg går fuldstændig amokka. Sådan der. Sådan der. Rigtig YouTuber spørger. Man skal herover. Hvad er det her for en YouTuber? Er det ikke Inquisitor Master? Det tror jeg. Jeg er ikke 100p. Jeg tror, det er Inquisitor Master. Jeg er ikke sikker. Jeg aner ikke, hvem Lea Ashi er. Ja! Vi er så sindssyge. Vi er så gode, mand. Nice. Hvad er det for en YouTuber? Det er ikke Dennis Daly. Jeg ved ikke, hvem det er, men det må være Lille Pekka. Kender du Lille Pekka? Jeg kender ikke Lille Pekka. Men det er ikke Dennis Daly. Det er 100p. Nice. Okay, det er altid ved runde 5, der sker et eller andet. Er det så den med... Er det forskelligt, hvad der spiller? Bliv stor eller bliv lille? Bliv lille. Eller stor? Nej, bliv lille. Jeg mener, bliv stor! Crap! Okay, der var ikke noget forkert. Nice. Hvad er det for en YouTuber? Jeg ved det ikke. Hjælp mig, jeg er bange. Eller Ballcraft. Det er Creecraft, mens han var skaldet. Creecraft. Uden hårde der. Er det ikke? Han klippede sig skaldet i forbindelse med en eller anden stream. Jeg tror, der var noget velgørenhed eller sådan noget. Det ved jeg ikke! Det ved jeg ikke! Silence Play. Det ved jeg ikke. Hende kender jeg ikke. Aldrig set, jeg kender ikke de to navne. Mwah. Nice! Get YouTube med eller dør. Gaming with Kev! Gaming with Kev! Nice! Kender du alle de her? Eller er det kun mig, der kender dem? Hvad? Hvad? Det er i hvert fald ikke Flamingo. Nice! Nice! YouTuber is my jam! YouTuber is my jam, man! Nice! Ses! Good! Gør, jeg skal give dig good, man. Videogames eller historie? Videogames. Vi skal have computerspil. 100p, vi skal have computerspil. Okay, alle vil bare have computerspil. Det kommer ikke til at klare særlig godt der, det tror jeg ikke. Men mindre er det nogen nemme computerspil spørgsmål. Please. En eller anden skal ofre sig selv. Hvis ikke, så dør I alle sammen. Så en skal ofre sig. Hvis ikke der er en, der ofrer sig, så dør alle sammen. Bare en derovre er fint. Så vi sætter pris på, at I offrede jer for os. Det var pænt af jer. Tak skal jeg. Og så kan vi gå videre, ikke også? Fedt første spørgsmål. Okay, er det der, det er Ratchet. Det er Ratchet, er det ikke? Det hedder Ratchet & Clank. Og Ratchet er hovedpersonen. Så det der er Ratchet. Clank er robotten. Det er altså ikke særlig hjemme i det der. Please, nice. Hvilket år blev den første Xbox-konsol released? 2001 eller 2002, det ved jeg da overhovedet ikke, mand. Jeg har lyst til at sige 2002. Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Vi siger 2002. Alle siger 2002, men jeg har på dem sådan, at der er 0, der ved det her. Det kan lige så godt være 2001, det her. Det var 2001. Jeg har aldrig ejet en Xbox, så det ved jeg da ikke. Burde jeg ikke købe en Xbox? Hvad for nogle fede spil kan man spille på Xbox, som du ikke kan spille på alle mulige andre spil? Eller alle mulige andre konsoller? Der må du lige hjælpe mig. Skal jeg købe en Xbox? Og hvorfor? Fortæl mig ned i kommentaren lige ned. Det er faktisk lidt nysgerrig på. I mellemtiden så tager vi historie. Vi skal ikke have superhelte. Okay, vi tager superhelte. Superhelte 100p. Superhelte, let's go. Jeg ved ingenting om superhelte andet end... Jeg kender Superman. Så kender jeg ikke flere. Æblet er hashtag eller hashtag? Rødt. Det er rødt. Der er da ikke blå æbler. Vel? What? Jamen så... Det var godt, vi fik step på superhelte, så. Så går jeg bare igennem det hele. Jamen, det er jo bare skønt. Okay, nu tager vi rummet. Eller mad. Okay, altså... Fint, vi tager mad. Jeg forstår... Jeg hører et vink med en vognstang, ikke også? Hvem er den bedste YouTuber? Kom Keen eller Dennis Daly? Okay, det har ikke så meget med mad at gøre, men jeg tror altså svaret er Kom Keen. Det må bare sige. It's Kom Keen. 100p. Det må I selv lige finde ud af derovre. Yes.
Sådan der. Der er mange, der synes, at det kom Keane, der er den bedste, og ikke Dennis Daly. Det må jeg bare sige. Der er en, der synes, det er Dennis Daly, og det er forkert. I'm so sorry. I'm so sorry, man. You did wrong. Sådan. Det var det første madspørgsmål. Hvad kalder man en person, som ikke kan spise dyrebaseret produkt? Veganer, ikke også? Vegetar er en, der ikke spiser dyr, og en veganer det er en, der ikke spiser noget, der kommer fra dyr. Det vil sige mælk eller sådan noget. Så var det eneste, jeg kunne gå på. Mælk, osters og æg. Sådan. Åh, hvor ærgerligt. Sprang de bare i luften. Hvad for en af de her den mest populære japanske ret? Sushi! Okay, nu prøver vi lige at lave et spørgsmål her midt i runden. Og så ser vi, om det kommer med, eller om det er første spørgsmål i det næste. Vel, okay, vi tager... Det var small, der var sidst, var det rigtigt? Vi tager small igen. Det kan godt være, der ikke er nogen forskel. Det kan godt være, at begge vinder her. I don't know. Det kan være, at de kommer til en eller anden runde, hvor de store har en kæmpe fordel. Åh, oh, nej. Det kan være, at vi kommer til en eller anden runde, hvor de store så har en stor fordel lige nu. En stor fordel. Okay, nu er det tid til noget sjov. Ishockey. What? Ishockey. Okay, det er fejhold. Nej. Ej, det er fejhold. Crap, mand. Okay, du står. Jeg kan ikke stå. Det er meget mindre dig. Hvordan gør man? Kom nu, vi skal den anden vej. Tog den lige? Han reddede den lige. Okay, vi skal bare over hjørnet her, så kommer den ikke noget sted. Så overlever vi alle. Hvis ingen scorer, så overlever vi alle sammen, ikke også? Crap. Hvordan kan det være os to mod alle? Oj. Oj! Close, no cigar. Kom så. Nej, hvordan døde vi? Det forstår ikke, der var ikke nogen, der scorede. Så er der snyd, så der er ikke det hold med færreste, og så taber, bare fordi der ikke var nogen, der scorede. What the crap, altså? Det bliver flag igen. God damn it. Kommer mit spørgsmål så nu? Og kan jeg huske, hvad der rigtige svar var? Det første spørgsmål er test. Testy eller testy? Jeg tror, det er testy. Jeg tror, det er testy. Testy! Det er testy! Alle sammen, kom herover. Det er bare mig, der laver en test. Vi kunne lave et, der snød dem alle sammen, kunne vi ikke? Okay, det er det Argentina. We got this. Den har vi styr på, ikke også? Argentina, det ved vi godt. Det her, det er Jør-Ukraine. Slava Ukraini, tror jeg, det hedder. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke ukrainsk. Okay, du troede simpelthen, det var Polen, det der. Det er det mest eksponerede flag lige nu, ikke også? Det er det her. God damn it, mand. Det der, det er Brasil. Vi har aldrig haft Argentina, for det kan da være umuligt for Argentina. What? Det der, det er Israel. Nice. Så flag, det var jeg bedre til, end vi troede. Det var bare at sige. Eller også er det nogle nemme flag, de har valgt. Sydafrika. Det er Kina. Ah, så gjorde vi det. Jeg var ikke engang klar over noget så langt. Okay, så når man tager flagene, så er det rimelig dem. Men nu har jeg lavet et snydespørgsmål til dem. Og det spændende er, hvor mange der falder i. Er ananas forbudt i Danmark? Ja eller nej? Nej, det er det ikke. No, det er det ikke. Lad os se, hvor mange der falder i den. Alle de der falder i den. It's not. Not really. Åh, jeg dræbte en fan! Nej! Nej, jeg dræbte en fan! Det er jo, hvor er det tageligt, mand!